trækker vejret, så starter luften med at komme igennem enten næsen eller munden, og så kommer det ned igennem lungerøret og videre hen til bronskierne. Videre derefter bliver det findelt til bronkiolerne, hvor det senere hen kommer ud til de helt små alveoler. Her kommer ilten igennem bronkiolerne, igennem alveolerne og ud til blodbanerne. Personen sidder stille og roligt på en stol og har en normal hvilepuls for mænd på ca. 70 slag per minut. Hans åndedrætsfrekvens er på ca. 12 gange i minuttet. Personen begynder nu at løbe. Han bruger nu mere ilt, end han kan indtage, og hans krop begynder nu på anaerob-processen. Cellerne har i forvejen en smule ATP oplagret, og så snart det er forbrugt, og cellerne ikke kan nå at få nok ilt i forhold til, hvad de skal bruge, begynder anaerob-processen. I stedet for ilt, der ikke er til rådighed, begynder glukose at blive brugt som brændstofskilde. Glukosen bliver omdannet til mælkesyre, og i stedet for 30 ATP-molekyler bliver der kun omdannet 2 ATP-molekyler. Personen rejser sig, respirationen og puls stiger, hans hjerte begynder at slå hurtigere, fordi han bruger mere energi, og oxygenet derfor transporterer hurtigere ud til de forskellige celler, da de nu producerer mere ATP, end da de gjorde, da personen var i hviletilstand. Denne proces kalder man for aerob energiomsætning, og den foregår i de enkelte cellers mitokondrie. Personen begynder at gå, og hans respiration og puls stiger endnu mere, og personen begynder så småt at trække vejret hurtigere. Han bruger musklerne endnu mere, og respirationsprocessen foregår nu også hurtigere. Personen stopper nu op for sit løb, og hans puls begynder at falde langsomt. Personen er forpustet, og pulsen er langt over den normale hvilepuls, selvom han nu står stille. Denne proces kalder man for iltgæld. For at hele respirationsprocessen skal kunne fungere, så har vi mellemgulvet. Mellemgulvet får lungerne til at trække sig sammen og udvide sig igen. Når lungerne trækker sig sammen, så skubber det kuldioxid ud, og når lungerne udvider sig, så trækker det oxygen. Når ilten den kommer fra lungerne, skal det først igennem kapillærerne, og så kommer det hen til lungevenerne. Derefter kommer de til venstre forkammer, hvor det derefter kommer til venstre hjertekammer, hvor det bliver transporteret igennem aorta ved hjælp af de røde blodlegemer. Herefter kommer det til arterierne, arteriolerne, og derefter til de mindste kapillærer overalt i hele kroppen. Når cellerne har forbrugt alt deres ilt, kommer CO2 ud som et restprodukt. Her bliver det transporteret igennem kapillærerne, ud til venerne, til det højre forkammer, og derefter til det højre hjertekammer. Her bliver det derefter transporteret igennem lungearterierne, ud til kapillærerne og ind i lungerne igen. Og her er det så der, man udånder igen. Ja. Kredsløbet mellem lungerne til hjertet kalder man for det lille kredsløb, og kredsløbet fra hjertet og rundt til resten af kroppen kalder man det store kredsløb. Og årsagen til, at blodet er rødt, er på grund af, når ilten er i blodet, og når det så er blåt, er det på grund af, at der ikke er noget ilt.